solen. Jeg har med, der er tryk på. Ja. Tryk på. I dag skal vi have sol. Okay. Solen. Det er solen. Solen er en dannelse af små meteorer, som vi kender som de streger, I tegner på et regne. Dem her. Det er det, vi på universitetet kalder meteorer. Og så, når de meteorer rammer hinanden, så skaber der en kemisk dannelse, som reflekterer herned til vores lille planet, Jorden, hvor Danmark er. Dan. Og så det er Danmark. Hvor så er det, hvis vi har en trøje, en trøje, ikke også? Hvor hvis den er sort, og det reflekterer ned på, så reflekterer lidt tilbage. Du tager lige høbet for mig. Og de sidder og spiser, det gør man altid i min smag. Og så hvis at det reflekterer ned på noget hvidt, ude for døren. Og så, hvor kommer jeg fra? Det var noget med det hvide. Hvis det hvide... Hvis solen reflekterer ned på det hvide, reflekterer den tilbage, op på solen igen, og ned på os mennesker. Det er derfor, vi får farve. Og, altså, hvis man er i Afrika... Må jeg komme ind nu? Nej. Når man er i Afrika, så har børn og mennesker dernede, de har fået rigtig meget sol, fordi de er ikke noget sort dernede. De er kun hvide dernede. De har været lige en skat. Hallo? Det var den time. Hvad er det så i dag? Hvad siger du? Ingenting. Nå. Hvad siger du? Også det. Hvad siger du? Jeg har fået sangundervisning. Fedt. Ja. Hvad siger du? At solen respekterer tilbage, når de lyser ned på farve. Det er rigtigt. Du får 12. Nu må I have et godt spise. Fri. Hvorfor snakker du så meget? Det er fri. Okay, pasta. Tak for i dag alle sammen. Det var en hyggelig time. Godt nok. Men ja. Farvel. Ses, Mr. Alfred.